Halløj, og velkommen til Fortnite Arena Solo med positive vibes. Fordi jeg tænkte, ham der Golden Jake, han er faktisk lidt en gamer. Og hvorfor er han måske så god? Det kan være, det er, fordi han ikke er toxic overhovedet. Der skal i hvert fald være rigtig meget til at få tiltaget sådan ting. Så jeg tænkte, i dag der kører vi positive vibes. Hvis jeg dør, så er det fordi modstanderen er bedre. Hvis jeg ikke kan tage nogen væg, så er det fordi jeg har købt dårligt net. Det er træls. Så ja. Og så går vi til mere arena. Jeg er ikke lige arena lige nu her, fordi så kan I se, hvor mange point jeg har. Det gider jeg ikke have. Det kan I se. Vi startede på... Hvad startede vi på? Det kan jeg huske. Det kan I også se. Det står nede i bunden, når vi starter. Vi kom lidt opad. Og jeg kom også... Jeg kom til det forkert sagt. Jeg gav også et win-væk, fordi jeg var sådan en sød dreng mod alle. Så jeg kom til at give et win-væk. Ja, igen. Det var med vilje. Det var 100% kalkuleret. Så det blev han nok rigtig glad for. Det tog godt. den dumme idé, det her. Nå, ja, lad os bare komme i gang. Jeg er heldigvis langt på champion. Det er altså noget. Så jeg får måske ikke helt tæsk, men stadig lidt tæsk, tænker jeg. Hvad er champion? Er det 6.000? 4.000? Det er en af de to. Jeg tror, det er 6.000. Wait a minute. Er nok skud til det der? Eller det er worth at gå efter. Hvad er det der? Det må I vide. Jeg ved ikke præcis, hvad det er, der er bandet i arena. Jeg ved Railgun, UFO, Recon Scanner. Og så tror jeg, at kører, dem har lige brugt. De er selvfølgelig lige kommet tilbage. De har været bandet, jeg er også på. Og så tror jeg, den der Plasma Gun ting, er den bandet også? Er der andet, jeg glemmer? Det er der sikkert. I har med bandet ret mange ting. Måske også den der nye en der. Den virker bare ikke så strong. Men det kan godt være, den er bandet. Jeg ved det ikke. Det kunne godt gå galt. Han er 12 HP. Okay. Jeg skal ikke bruge tag. Dang it. Så hvis jeg dør, og ikke kan tage nogen vægge og sådan ting, så er det bare fordi, at de andre de er bedre spillere. Og så fortjener de det. Det er vigtigt, at man lige skal huske, at folk kan godt være bedre end en. Og mange kan godt være bedre end mig. Ej, det er sådan ting, jeg tit brokker mig over, at folk tager væk. Fordi det er lidt ærgerligt, det med, at... Og det er ikke brok det her, det er bare en konstatering. At det er lidt ærgerligt, at... Man har en fordel, hvis man bor i et andet land. Jeg kunne bedre lide det, det var 50-50. Men hvis der får en væg på strike, så brokker mig ikke. Så er de bare bedre spillere i dag. Positive vibes. Kunne jeg lige skulle have nogle andre emotes klar. Bare sådan lag emotes, fordi det er toxic at danse. Men hvis jeg nu sådan, hvis jeg nakker folk, så hvis jeg lige siger GG eller sådan noget. Hvis jeg nu er sød ved dem. For lige nu er jeg ret sikker på, at jeg har eldans på min hotbar. Og den er ikke særlig positiv. Jeg bruger den heller ikke så tit, men det er mere sådan, jeg har den i nødstilfælde, hvis en har været rigtig til en længe. Men det må jeg ikke bruge i dag. Åh nej, er han bag den kaste? Ja. Fuck. Jeg mener... Nej, close one. Det er fortjent, han er bedre spiller. Jeg skal lige have... Hvad er det? Nå, det var en krog. Jeg skal have nogle bedre emotes på, tror jeg. Se, nu er jeg forberedt. Nu har jeg... Jeg har faktisk den samme to gange, men den er også god, den der. Wait, den reagerer også til det. Mine bukser. Og så har jeg GG, bare lige hvis det er. Og så har jeg noget Rainbow. Det er også godt. Og så har jeg den her. Lige send lidt love. Så nu er jeg klar. Det er ikke at være toxic på nogen måde. Det går, det er toxic også at begynde at sende sådan nogle ting til dem, faktisk. Er det det? Der. Ej, det ved jeg. Er det lidt toxic? Det går, at jeg bare skal lade med at gøre det. Det går, at det virker mere toxic end sødt, faktisk. Det går, det bedst, jeg bare lader være. Men så har jeg dem. Just in case. Er det én svamp, der koster 40? Jeg mener... Det er sådan nogle rigtig fornuftige priser, du har der. Ved du hvad? Værsgo. Gratis penge til dig. Værsgo. Hvor er der sådan en spørgsmålstegn? Som ikke er spørgsmålstegn, men et udropstegn. Hvor er den henne? Ja. Interact. Her er en alien. Ja, okay. Så skal jeg til korn, eller hvad? Hvad er det her?
the fuck? Okay, det var ikke lige det første, jeg gætter på, der vil ske. Wait, what? Tykkegummi kongebobbel. Hvad er folk derovre? En hoppebold. Jeg er ikke en hoppebold. Du gjorde det godt. Det synes jeg. Ikke credits. Hvad skal jeg? Jeg skulle deliver til entrance of Corny. Hvad er entrance of Corny? Det ved jeg da ikke lige. Ja, ned. Rigtigt. Og her. Ah. Nå, det der nede, der er Corny. Okay, jeg tror faktisk, det var det hele. Ah. Det er lidt spændende, det her. Kommer ikke mere nu. Det er egentlig lidt hyggeligt hernede. Det er YOLO. Jeg kan ikke trække B. Jeg må ikke emote. Så svarer det jo egentlig på det, om jeg skal bruge den der leg. Det er nok et nej. Hvorfor kan jeg ikke åbne med emote-hjul? Okay. Han kan se, at heller ikke se noget fortrædet. Hvad er der? For helvede! Det er så... Jeg er så stor fan... Jeg mener... Det er godt, at der er træer, fordi det er sundt for miljøet, så at man... Altså, så må man jo bare lade fejre et andet sted, hvis man ikke kan lide det. Er selvfølgelig det, jeg mener. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg lavede der. Men det virkede. Sorry. yes. Man bliver ikke straffet så meget virkelig til, når man er positiv. Hvad er derfor, at Jesper er sådan bedst? Fuck. Nej! Så hopper jeg ikke ordentligt. Nej! Det var fortjent. Det var good game. Det var fordi jeg er jo ikke toxic. Og jeg er en good player, så tænkte jeg, hvad er det mest søde man kan gøre? Det er selvfølgelig at give winnet til den anden. Det er jo derfor. Det giver jo fantastisk god mening nu. Det kan jeg godt se. Ja, der synes jeg nok lige, jeg var sød. Gamora. Dødeligste kvinde i galaksen. Ja. Hun sætter jo detail, når man kan ikke se hende. Det ligner sådan umiddelbart lidt en blanding af Black Widow, den der hvide style, hun har. Og så Hulk. She-Hulk. Er det ikke bare sådan dem to? Det er She-Hulks hoved. Ikke lige så buff. Og så Black Widows hvide dragt ting. White Widow. Jeg ved ikke, hvad skinner hedder. Nu hvor jeg er positiv, så skal man næsten lande i Pleasant Park. Jeg er sådan en behagelig person. Ikke også? Ikke svar på den. Så kom. Nej! Dang it! Jeg tror faktisk, jeg fik det første slag. Det gør jeg ikke. Jeg så mistede det sidste. Det er helt ikke utænkeligt. Ej, men det må man ikke gøre. Jeg fik det på bort ham. Man skal ikke gå væk fra en pickaxe, faktisk. Det må man ikke. Det er reglen. Hvorhen lander I egentlig i arena? Det må jeg også godt skrive. Udover hvis I vidste, hvad det ellers var bandet i arena. For jeg ved ikke helt. Fordi jeg har ikke noget fast sted, og det kommer jeg aldrig til at have. Jeg vil ikke kunne magt at lande det samme sted igen og igen og igen. Så jeg skifter lidt, ser noget nyt. Lidt bedre. Men bone kan jeg faktisk meget godt lide. Men generelt. Hvorfor? Spil. Okay, det er også meget federe at zoome faktisk. Så det den autosigter. Jeg kan ikke stoppe på den til at være. Ja, om hylder om. Jo, det er på toppen.
Det er du ikke skudt til det der match. Men den stoppede. Jeg ved ikke lige. Det har jeg ikke prøvet før. Men det er så dejligt ved arena. Det er bare det med matchene. Altså det er dejligt for match på kills. Når man sådan mig der får sådan slæger, der bare får masse kills op foran. Også selvom de andre, de var også dygtige. De gjorde jo deres forsøg. Hederligt. Og de var også, det var også godt forsøgt. Så det er bare lidt dejligt, at man lige får lidt match. En Renegade Raider. Det er langt, jeg ser sådan en. Kan man blive skudt? Jeg har simpelthen spillet lige rewarder mig for at være good guy. Igen, se. Ej, ja. Se, Bushman, han er ved at få det godt igen. Han er blevet en... Pænere musik. En lille... Ej, man kan ikke spille... Nej, det... Hvorfor kan man det? Og hvorfor gjorde jeg det overhovedet? Altså... Det er jo ikke positivt, det der. Sorry. Men hvis jeg bliver snipet nu, så er det ufortjent. Jeg har jo ikke sådan en gravsten. Sådan. Hvil i fred. Men jeg kan også lave en busk. Der er også sådan en. Nu har han det bedre. Wee. Ej, det er random. Jeg går lige det. Is good a fool. He's doing it sideways. Oh no. Please. Ah, thanks. Kan man snart ud af den? Man kan skyde sig ud af den. Okay. Er jeg klar en challenge? Ja, der har vi hørt det her før. Don't worry guys, I'm coming. Nej! Dang it! Okay, der var en klar på. Fair nok. Ej, han var også dygtig om det. Det er helt okay. Ingen skam at tage til ham. 10 matches med friends. Ingen af en, der har venner. Jeg er i hvert fald ikke lige nu. Så ja, det må vi en anden dag. Der. Men så får man simpelthen en emote, og det skulle noget med, at man får... I næste uge, der skulle der faktisk komme nogle nye challenges. Jeg ved ikke, om det er de samme, men man får nogle, hvor man så kan få den her umbrella her i sådan grå. Hvor det var. Den her. En af de to, jeg tror, det er det basically samme. Ja, hvor den så sådan er grålig. Sådan som jeg forstod det. Hvor er det ramt mig? Den eksplosion var større, end jeg regner med. Gotta be honest. Wait, how are you not dead? Oh no. Oh yeah, man can hold 3. Det er det. Okay. Hvor du er, der skal jeg lige herovre. How are you not dead? Ah, jeg skal også lige til. Fuck, her kom der en mere. Hej. Helt fisk jok. Jeg er bedre spiller. Jeg tænker, vi skal lige have en sidste.
Jeg har jo princippet et win. Fordi en anden plads, når man er positiv som mig, så det er jo en win. Fordi at jeg lige vælger at give det væk. 100% meningen, at det. Ja. Så den tæller. Så derfor, når man har vundet, så kan man godt stoppe. Men vi tager lige en mere. Jeg synes, jeg godt tænker mig at købe en guldsniper af en, men 300, det har jeg ikke lige. Så finder vi bare en selv. Jeg tror, jeg altid rammer 30 med den her. Jeg er ikke helt fan af det. Kom med, fuck. Jeg er ikke god damage på den shotgun her. Ej, sorry. Men han har været virkelig tændt længe. Så det er fedt, jeg overlever med et HP. Ja, må han godt lige få sådan en. Han er god. Kom igen. Han har bare jagtet mig. Det ved jeg godt. Det er ikke positivt at grine folk, men nå, altså, det var lidt sjovt. Sorry. Nej! jeg hørte også det sidste skud gå af. Dang it! Ja, sådan er det. Vi endte på net. Brug mig lige til den aller sidste, bare lige for at komme over 3000. Okay, men så er det lige meget om, hvor hurtigt jeg dør. Hvis jeg dør op... Hvis jeg skal lige ud af spawn. Den er mindste lige. Jeg skal op på 3000. Når jeg slutter over 3000 point, så er jeg fint til rest. Det var da på tide. Jeg mener... Tak, spil. Altså, på en normal dag, hvor jeg går op, hvor jeg skulle være sådan her, så har jeg brugt mig rigtig meget over, at der ikke er en shotgun helt overalt hernede. Men i dag, fordi at jeg er en dyrt forbedret menneske, så takker jeg bare spillet for at gerne vil give mig en shotgun nu. Nu har ham der stik af. Jamen altså. Not even close. Okay, jeg har 3000 point. Let's go. Det skal fejres. Men i mål imens. Det kan man ikke. Jeg går ikke ud fra, at man tager fordel med den. Nu test. Er det et tidspunkt test måske? Nej, det gør man ikke. Men er der sikkert en den her? Er vi ikke enige om det? Au. Okay, man døde ikke. Det er det vigtigste. Men den er alligevel ikke immun over for fordel med. Okay. Men det er okay. Good to know. Ej, det er en dejlig zone. Den er jeg faktisk utrolig glad for. Kan vi få nogle flere af dem? Igen, buy. Men man kan ikke buy noget. Den var også vinde af de andre. Hvad betyder det? Vind! Jo, det er dumt det her. Nu gør vi det. Rammer lidt 30 mange gange, synes jeg. Og så er han der. Ej. Ej, fuck. Det er rigtig akavet. I 30. Det er C40. Alt for mange gange før. Lad være, det er min ven. Hey. Nej, undskyld. Nej.
Wait. Jeg failede egentlig. Eller det ved jeg ikke om. Gjorde jeg... Ej, det er okay lige for et ordentligt vind. Nu har jeg givet. Det var totalt med vilje. Givet et vind væk. Så det er fint, at jeg lige får den her. Den er fortjent, efter jeg har været en god dreng hele dagen. Det er lækkert. Den er altså sjov, den. Jeg kan stadig godt lide den. Jeg tror faktisk, det er med i arena, fordi jeg ikke kan se det æg nogen steder. Men det kan godt være, de bare er meget få steder i forhold til, sådan alle løber rundt med dem. I don't know. Men hvis du lide den video, så vil du gerne like og abonnere på kanalen, så kan vi stå pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag. Hej.